Hallo, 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 hallo. Og velkommen til. Det er Pia, og jeg er Palscribe. Tidligere i dag, der har jeg lavet en video, hvor det var, jeg har fået noget for min gode veninde Helle, og for en rigtig sød pige, jeg har lært at kende, der hedder Mette. Og under filmen, der gør min hunde, og jeg siger så, at posten er der. Så jeg lukker døren ud til altanen og det hele, og hvad sker der så? Så var det en pakke til mig. Men i det, at jeg ikke kunne høre ham eller noget, så lagde han den bare uden for min dør. Og den kom i sådan en her fin, fin indpakning her. Og det her, det er fra en, der hedder Helle Larsen. Hun vandt jo en præmie. Og det sendte jeg til hende. Og så skrev hun til mig, at det var virkelig, virkelig en flot præmie at få. Så om hun måtte have lov til at sende en tak. Og jeg tænkte bare, hvorfor sende mig en tak, når det er mig, der takker. Og det var hende, der havde vundet jo. Men hun synes bare, at jeg havde gjort det så godt, så hun ville gerne sende mig også en gave. Så den kommer her. Jeg skal bare lige se, om jeg kan være med på min computer også. I må godt se min adresse. Der er ikke noget hemmeligt i det. Man kan også finde mig på Krak og alle mulige andre steder. Nå. Lad os se her. Ja. Kan vi se, om der er lyd på også her? Åh, det var der. Men der er meget larm i baggrunden. Men det er simpelthen, fordi min altan der bliver nødt til at stå åben. Og begge blæser står også tæt og det hele. Så jeg undskylder meget, hvis der er alt for meget larm. Nå, men hun har pakket den ind i sådan en her, efter jeg har pakket ud af den brune papir her. Og der er et sødt lille tak her, hvor der hun skriver, hej Pia, tak for den fine pakke. Her er en lille beskeden pakke til dig. Med venlig hilsen, Helle. Det synes jeg altså var rigtig sødt. Prøv at se, hvor flot hun har gjort det. Virkelig smukt. Og det her bånd her. Ej, det er flot. Jeg håber, jeg kan genbruge det. Jeg håber, jeg kan genbruge det. Kom nu. Please, come up. Ej, hvor er jeg ligesom min farmor, som jeg også fortalte tidligere på film. Det kommer nu. Yes, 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 yes. Hold nu op. Ej, altså. Jeg føler mig virkelig begavet og heldig og velsignet og det hele på en gang med alle jer, der sådan går og giver mig gaver i tide og utide. Det er jo helt vildt, det er for meget. Altså, ja. Ej, jeg prøver nu at se her, hvad hun har lavet her. Kan vi åbne op og kigge? Den sidder fast på bagsiden. Aha, det er jo samme den, som jeg har lavet. Jeg har ikke lavet den her, men hun har lavet den af min idé. Super fed idé. Ej, noget lækkert papir, du har puttet i her. Ej, hvor lækkert. Og det er så en brugsanvisning til et eller andet. Hudt i hudt, jeg kan ikke læse det. Ej, hvor fedt puttet den på. Så er der et sødt lille tag her. Og en spartronning. Hun hedder Ane. Fra 1702 til 1714. Hun blev godt nok ikke særlig gammel. Hold da op. Det var jo ingen alder. Og så er der to tag her. Og en også her, der kan åbnes. Ej, hvor sjovt at se mine idéer, de kommer sådan frem. Hihi, hvor fedt. Super godt. Nå, det kan vi binde den bagefter. Så er der sådan en sød lille klips. En åle. Så. Og. Jeg skal måske gøre sådan her. Jeg tror, det skal vende sådan her. Så er det en lille åle. Ej, hvor den fin. Og virkelig flotte poser også her, du har lavet her. Ej, hvor den flot. Hvad er det for noget, du har brugt her til? Det må jeg lige vide. Nej.
tror sørme, en af mine film har været fremme, hvor det er, I har siddet ned igennem sådan en her. Ej, hvor er det flot. Super, super flot. Nå, jeg tror det var en lomme, der var der. Var det ikke? Ej, hvor er det flot. Det er altid godt med sådan nogle der idéer til, hvis der er, man lige løber top på et kuvert, kan man lige prøve at tage ind på. En masse lækre frimærker. Åh, det ser sjovt ud. Eller sjovt ud. Fred på jorden. Julen 1624. Mhm. Og det er noget træ, noget der sidder på her. Hold op, det er fra Norge. Fra Norge. Hvor er de fine, og Danmark. Og Danmark. Jo, 1915. Hold nu op. Nå, der sidder også en her i. Og fra Danmark. Hold nu helt fast. Så har man lavet sådan en fin tag her. Syd den her på. Og så kan man skrive her om. Super flot og elegant. Det er simpelthen en gammel kuvert. Sådan noget. Den er meget gammel, den her. København. Udgivelsesdag. 1989. Øjeblik. Lucy! Lucy! Kom! Kom! Kom ind og læg dig. Kom så. Kom ind og læg dig. Men det var også en fin kuvert her. Du ved, man kan komme ind i den også. Det kunne man godt. Det var også fint. Frimærke koster 3,25 eller sådan noget, og så 2,40. Ja, det går nok mange, mange år siden. Det var da en fed idé, den her. Super fed idé. Den kommer jeg til at låne. Der er nogle små kort. Åh, det husker jeg også, da jeg var barn. Der havde jeg også nogle små, flotte kort her. Og hjerter alle sammen. Åh, hvor sødt. Og nogle flere kuverter. Ej, hvor er det fint. Og en til. Super fine. Så er der nogle noder. Ej, hvor flot. Hvad er der her i? Ej, prøv at se her. Måske et dyr og... Ej, hvor er de flotte. Det må så være for 1258, og det er det... Ej, det må være sidetallene så. Nej. Ej, det ved jeg ikke, hvornår det er fra. Men de er super flotte, er de i hvert fald. Dem skal jeg helt klart bruge. Men jeg laver nok kopier af det. Det bliver jeg nødt til. Jo, der var noget med her. Oh, det er sådan, at man kan samle den. Aha! Ej, hvor smart. Står jeg hernede. Alt muligt. Aha. Og hvad så det her? Så jeg har fået en lille krølle her. Noget guldpapir. Af en eller anden sjov art. Det er fedt. Det er også sådan bling-bling-agtigt.
Ej, prøv at se den her tekst her. Og ja, det er flot. Jeg kan ikke læse, hvad der står. Altså for unge. Det er jo på dansk, det står. God gammeldags. Rigsdansk. Jeg kan slet ikke læse, hvad der står i vores. Men super flot. Ja, det er i hvert fald kapitel 4. Og det er svinet. Okay. Så er det måske en kogebog. Tænker jeg. Måske. Måske ikke. Og der er en, der har prøvet at tegne geden efter her. Så var det lidt sjovt. Og så sådan noget fint papir her. Super flot. Og så til at beskytte. Det var en rigtig god måde at gøre det der på, lige at beskytte papiret på den her måde her. Det har jeg aldrig tænkt over. Så tak for tippet her. Det lå her. Men tusind tak, Helle. Hvor var det altså en flot gave, du sendte os til mig. Det havde du altså slet ikke behøvet. Der var en mening med, at I vinder en præmie af mig. Så skal I ikke også lægge at give til mig. Men jeg er da super glad, skal jeg da hilse at sige. Det er helt bestemt. Jeg synes, det er så flot. Sådan der. Så føler mig bare begavet og velsignet af det hele på en gang. Men tusind tak, søde. Og tal jer, der ikke allerede abonnerer på min YouTube-kanal her, så må I meget gerne gå ned og trykke på abonner eller subscriber. Og hvis I så lige trykker på klokken lige ved siden af, så får I en besked hver eneste gang, jeg lægger noget på YouTube. Og det er jo hyggeligt. Så kan I følge med. Og ellers så ses vi rundt omkring, og pas på jer selv her i varmen. Vi ses derude. Hej hej!